Jeg kan prutte med mit røvhul. Hvor langt er det? Prutterne, de lugter dejligt. Jeg er smuk og ufejlbarlig, Og nu prutter jeg i hovedet på dig. har du lyst til sex? Jeg kan skrue op for charmen, Og jeg kan sprøjte op i tarmen. det er det hvide mod det brune, Og så bliver det så dejligt beige. Vil hun smage på min føde? Nej, hun er sur, hun har det røde. Okay, så masturberer jeg, imens jeg snuser til min underbukse bremsestreg. Synes I vi er for banale? Det er ikke os der bøssekale. Det skulle da jer der hører på, imens I får den op at stå i bøssekale. For alle kvinder skal jo vide, at vi allerhelst vil ride Med en kvindelig jockey. Og så kommer vi i mål og siger: nu kommer farmand.